Hej med jer. Så skal det handle om iltdeficit, steady state og iltgæld. Altså de forskellige faser af arbejdet, vi går igennem. For eksempel når man som kondiløber løber et løb, som jeg har tegnet heroppe. Ikke også? Så vi skal igennem energiomsætning, som jeg har lavet her. Og vi skal igennem muskelopbygning og hvad der foregår inde i cellen for at forstå, hvad det egentlig er, der sker. Jeg ved godt, det ser kompliceret ud, men jeg skal nok forklare det hele, så tag den bare helt med ro. Hvis vi bare lige starter med at fokusere på, hvad der egentlig får sådan en kondiløber til at bevæge sig, så er det selvfølgelig hans benmuskler, altså ballemuskler, lårmuskler og lægmuskler for eksempel. Ikke også? Så vi skal lige snakke om muskler, og jeg har lige taget en muskel med her, skal I se. Så nu har jeg simpelthen tegnet min biceps her, og på bicepsmusklen, der sidder der jo en sene i den ene ende og en sene i den anden ende. Og så når musklen den trækker sig sammen, så trækker den i senen i den ene side og i den anden side. Og den her sene, den har jo fat i min underarmsknogle der. Så når der bliver trukket i den, så bøjer mit albuled, og så kan jeg bevæge mit skelet, og så kan jeg jo bevæge mig på den måde. Og det er jo den samme måde, mine lårmuskler for eksempel virker på. Så det bringer mig jo videre. Ja, vi gemmer lige musklen væk nu, ikke også, desværre. Så det bringer mig jo videre til, at vi lige skal forstå, hvordan sådan en muskel den er bygget op. Så vi har jo senen her, og så sådan en halv muskel, der er skåret over, og så zoomer vi mere og mere ind. Sådan en muskel, den er omkranset af sådan et bindevævslag, der består af noget kollagen og sådan noget. Det, hvis man kigger på en bøf, så kan man se det på ydersiden af bøffen, som sådan en hvid hinde nærmest, ikke også? Inde i musklen, jamen, der er selvfølgelig fyldt med blodårer, der kan lave iltforsyning ind til musklen, ikke også? Inde i musklen, der finder vi noget, der hedder muskelfiberbunder. Og de muskelfiberbunder, de er også omkranset af bindevæv, det man kalder en muskelfascie. Og det er den, som der kan overlevere kraften fra sammentrækning hele vejen ned til senen. Ikke? Så det er den måde, kraften bliver leveret videre på igennem muskelfascien. Hvis man kigger ind i sådan en muskelfiberbund, ja, så består den af mange muskelfibre. En muskelfiber, det er faktisk også en muskelcelle. Og her kan vi se, at her har jeg skrevet celler, og jeg har faktisk tegnet en cellekerne med noget DNA ind i. Så det er altså sådan en celle, som vi nu kender den engang, ikke også? Inde i sådan en celle, der er jo noget cytoplasma og alt, hvad der nu er inde i sådan et cytoplasma, der er de røde der, det er mitokondrier, jeg har tegnet. Men inde i sådan en muskelcelle der er også det, der hedder myofibriller. Og myofibriller, det er de der, der kan trække sig sammen, kontraktile filamenter kalder vi det også. Og der har jeg trukket sådan en myofibril ud der. Og inden jeg lige snakker om, hvad der er, der får den til at trække sig sammen, så snakker jeg lige omkring, hvad der er uden omkring myofibrillen der, altså ude i cytoplasma for eksempel. Ikke? Så vi kan se, at jeg har tegnet en masse mitokondrier. Og så har jeg tegnet det blå rør, det er sådan et T-rør, kalder man det. Og man kan se, de der blå cirkler der, det er altså udgangen fra T-røren på ydersiden af cellen, ikke også? Og det dernede igennem nervesignalet, det løber omkring, at vi skal trække vores muskel sammen. Så det er det, der foregår i T-røret, det er nervesignalet blandt andet. Så er der også de grønne sarkoplasmatiske retikulum. Ja, det er et fedt ord, sarkoplasmatisk retikulum. Vi forkorter det med SR, og så er det til at sige, ikke også? Det er altså sådan nogle sække, der ligger og omkranser min myofibril. Og inde i de sække, der kan der være nogle forskellige ting. Blandt andet så kan der være myoglobin, hvorpå ilten jo sidder, som der skal leveres ind til musklen. Okay, dem skal vi snakke mere om, de der SR der. Herude, der har jeg tegnet myosin og aktin, og det er altså det inde i min myofibril, der får sig til at trække sammen. Lidt ligesom sådan nogle flettede fingre, der glider ind i hinanden. Sådan fungerer det også med min myosin og aktin. Myosin med blå og aktin med rød der, ikke også? Okay. Så har jeg tegnet sådan en muskelfiber der. Den har jeg simpelthen tegnet her, ikke også? Og så alle mine myofibriller, det er dem, der ligesom stikker op der i toppen, kan I se. Og jeg har tegnet alle mitokondrier og sådan noget der. Så nu vil jeg lige forklare, hvad der foregår inde i sådan en celle der. Så vil jeg starte med at snakke omkring kontraktionen af myofibrillen med myosinen og aktinen, det røde der. Og der kan I se, at myosinen ligger inde i midten, og aktinen sidder ude i midten, eller udenfor der. Og så når det trækker sig sammen, så kan vi se, at aktinen bliver trukket ind imod hinanden der, og så sker der en kontraktion, så ved at det simpelthen glider sammen på den der måde der. Den kontraktion, den koster ATP. I kan se, ATP har jeg lavet i de hjertemolekyler, fordi det er vores energimolekyler over dem alle. Det er den, vi skal bruge for at lave alle de ting, der kræver energi i vores krop. ATP, det er adenosin trifosfat, det er altså et molekyle med tre fosfater på. Det sidste fosfatmolekyle er sat på med en meget energirig binding, så når den bliver brudt, så kan man bruge energien fra den sidste fosfatbinding til at høste energien og lave kontraktion med simpelthen. Og så bliver ATP'en lavet om til ADP, adenosin
difosfat og så en ekstra fosfat, ikke også? Så man brudt bindingen, og så man høstet energien fra den sidste binding der til at lave kontraktion med. Godt. Hvor kommer min ATP så fra? Jo, vi skal lige ned til mitokondriet og snakke først, fordi at det er dernede, vi kan få allermest af min ATP. 28 ATP får jeg ud af det, når jeg laver respiration inde i mit mitokondrie. Jeg går ud fra, at I kender respiration, men det er jo den proces, hvor vi laver C6H12O6, altså glukose, sammen med 6 ilt, og så 28 ATP plus P, der bliver lavet om til 6 CO2 og 6 vand, og så de der 28 ATP. Og de 28 ATP, dem kan vi lave kontraktion med. Så kan vi kigge på, hvad skal der egentlig ind i mitokondriet? Jamen, der skal noget glukose, og der skal noget ilt ind i mitokondriet. Hvis vi lige starter med at kigge på ilten, så kan vi se, at ilten den kommer helt ud fra blodbanen, fra de røde blodlemmer, der jo løber igennem min blodåre, der løber forbi min muskelfiber her. Inden i de røde blodlemmer, der er hemoglobin. Og et hemoglobinmolekyl kan binde 4 iltatomer, eller 4 dioxygen, ikke også? Og det bliver så leveret over til myoglobin, som er inde i SR. Og så vil det blive leveret fra myoglobin ned i mitokondriet, når der skal bruges ilten dernede. Det sker alt sammen ved diffusion, og det foregår faktisk på den måde, at myoglobin det binder ilten lidt bedre end hemoglobin gør det. Man siger, at det har en højere affinitet, så ilten vil gerne sætte sig fast på myoglobin. Det vil hellere sidde på myoglobin end på hemoglobin. Så derfor så bliver det frigivet ind til min muskelcelle med diffusion, iltdiffusion. Okay, så det var ilten. Hvor kommer min glukose så fra? Jo, altså glukosen kommer selvfølgelig også med mig fra blodbanen som blodsukker. Det løber igennem min GLUT4-transporter ind i min SR igen, hvor glukosen kan blive lavet om til et stort polysaccharid, der hedder glykogen, og blive lagt på lager som et glykogenlager. Så når vi skal bruge glukosen til for eksempel nede i mit mitokondrie, så kan jeg klippe dem af en efter en og bruge dem dernede, ikke også? Okay, så det var altså derfra, at glukosen den kom fra mit glykogenlager inde i SR. Så skal vi lige se på, hvad der sker på vej derned, fordi den hopper ikke bare direkte derind, den går faktisk først igennem den proces, der hedder glykolyse, og der bliver ikke brugt noget ilt her, prøv at lægge mærke til det. Så vi laver C6H12O6 om til 2 pyruvatmolekyler. Det svarer faktisk bare til, at vi nærmest bare klipper C6H12O6 over i 2, og så den energi, vi høster fra at klippe den over, glukose er jo ret energirig, og så høster vi noget energi ved at klippe den over, der går energien til at lave ATP plus P om til 2 ATP ved at klippe den over på den måde, og så kan vi igen lave kontraktion der. Hvis så der er ilt til stede, så kan vi køre pyruvaten direkte ind i mitokondriet, og så kan vi lave respiration hernede, og så kan vi få de resterende 28 ATP ud af det der glukosemolekyle der, når vi forbrænder det til CO2 og vand. Men hvis nu der ikke er noget ilt til stede, så kan vi ikke få det ind i mitokondriet og lave forbrænding, og så vil vi ligesom bare strande med de der 2 pyruvat der. Men vi kan ikke ophobe pyruvat inden cellen, og så vil vi faktisk lave det om til laktat, altså mælkesyre, og den kan vi så sende ud til blodbanen, vores mælkesyre. Så der er endnu en proces, hvor vi kan lave ATP på, det er ved at lave mælkesyre, og det får vi 2 ATP ud af. Godt, det var endnu en proces. Det sidste, vi lige skal snakke om, det er kreatinfosfatlageret. CRP-kreatinfosfat, og der kan I se, den har igen den der energirige fosfat på sig. Og der kan vi levere fosfaten over på ATP ved, at vi laver kreatinen, altså kreatinfosfaten bare om til kreatin, og så tager vi fosfaten og putter over på ATP'en, og så bliver den til ATP. Og så får vi så lavet ATP, der også kan bruges til en kontraktion derover. Okay, det var faktisk min celle og hvad der foregår ind i den, og alle processerne. Så nu kan vi vende os herover, og så kan vi forstå det hele. Så se en gang. Min kondiløber står der med hvilepuls, måske 50 slag per minut i hvile, ikke også? Så går startskud, og han begynder at løbe. Men han starter jo med hvilepuls, og det vil sige, der er ikke ret meget blod, der løber igennem hans kapillær herover ned langs musklen, så han får ikke leveret ret meget ilt ind til musklen herover. Så han starter med at være i iltdeficit, altså iltunderskud, ikke også? Så han laver anaerobt arbejde, anti-aero, anti-luft. Sådan husker jeg det lidt selv. Så det er altså, her er vi altså i iltunderskud, og der går 2-3 minutter i den der fase der, hvor det er, at vi simpelthen mangler ilt ud fra blodåren. Så vil vi så have stigende puls igennem hele den periode her, hvor han løber der de første 2-3 minutter, og så kommer vi hen til en periode, hvor han nu har konstant høj puls.
Og når han har konstant høj puls, så er der masser af iltrigt blod, der kommer ned og kan levere ilt ind til hans muskler. Og så er vi altså over i den aerobe arbejdsfase, aero, noget med luft, ikke også? Så der er altså masser af ilt. Og der kalder vi også for steady state, fordi at vi på det her tidspunkt her, vil vores iltforsyning svare til det arbejde, vi skal lave. Og der kan vi løbe rigtig længe, vi kan løbe timer her. Godt, og så kommer vi hen til en iltgældperiode her, hen til sidst, og der hvor det er, man står, man har krydset målstregen, man bevæger sig ikke længere, og man står faktisk bare og puster lidt, og vejrtrækning og puls falder langsomt. Og det er den periode, der hedder iltgæld, og den skal vi snakke om til allersidst. Okay, så går vi lige i gang herhen en gang til. Så hvad sker der, når det er, at vi mangler ilten der? Jo, det allerførste, der sker, det er faktisk, at vi bruger vores ATP-lager. Her har jeg skrevet 1, og så kan man gå herned og læse. ATP-lageret får vi brugt. Det tager 4-6 sekunder at bruge det ATP-lager. Det vil altså sige, at vi må have et lager af ATP, der ligger og er klar til at blive brugt lige med det samme. Der er ikke ret meget af det, for det går ret hurtigt med at få det brugt, ikke også? Men det kan vi altså bruge til at lave de første kontraktioner med, så vi kan løbe. Det næste, der sker, det er, at på myoglobinen, der har vi jo også noget ilt siddende, og det kan vi også starte med at tømme og så lave respiration fra det, så vi tømmer lige myoglobinen og laver respiration med det, der nu måtte være, og så kan vi få noget ATP ud af det til at starte med. Alt efter hvilke kilder man læser, så er der 5-20 sekunders arbejde i mit myoglobinlager, så det går egentlig også ret hurtigt. Så det er det første, der sker. Den her, den piker allerede efter et sekund, eller inden et sekund, og det gør den næste faktisk også kreatinfosfat, så de foregår næsten oven i hinanden. Og det bringer mig ned til, at det næste, der sker, når det er, han løber afsted der, det er, at han bruger sit kreatinfosfatlager. Det er altså det lager, jeg fortalte om herover, ikke også, hvor vi laver kreatinfosfat om til kreatin, og så får vi ATP ud af det. Det tager 8-15 sekunder at få lavet ATP ud af det herover, kan vi se. Godt. Så nu er der altså gået nogle få sekunder, ikke ret mange sekunder, han er ikke kommet ret mange skridt dernede af, og så er det, at vi begynder at lave laktat. 5-10 sekunder, så piker min laktat, eller min laktatproces, kan man sige. Og det var jo den der proces, hvor det var, vi lavede C6-12O6 sammen med noget ADP plus P, om til 2 laktat og 2 ATP, ikke også? Det var denne her proces, hvor det er, vi går i gang med at lave laktat og får de der 2 energimolekyler ud af det, så vi kan lave kontraktion. Godt. Det sidste, der så vil ske, det er, at jamen, nu har vores puls jo været stigende igennem den første 2-3 minutter af hans arbejde, og nu kommer vi så hen et sted, hvor det er, at iltforsyningen er lige med energiforbruget. Det vil sige, at pulsen er nu så høj, at vi får pumpet så meget blod igennem blodårene ud, at vi får leveret tilstrækkeligt med ilt ind til det mængde ATP, vi skal bruge for at løbe med den hastighed, vi nogle gange gerne vil løbe med. Så det vil sige, iltforsyning passer med det energiforbrug, vi nu skal have. Og det er det, vi kalder for steady state. Så her, der pumper hjertet bare derudad med en konstant høj puls. Og det er respirationen, jeg bare har skrevet op her. Og det var der, hvor vi får samlet set 30 ATP ud af det. Nu tænker jeg måske, hov, var det ikke 28? Jo, men fordi hvis vi skal se samlet på det, så får vi først de 2 ATP ud af det, og så får vi de 28 ATP ud af det. Så det giver 30 samlet set, ikke også, hvis vi laver en komplet forbrænding. Så her har vi altså et iltforsyning lige med energiforbrug, hvor herover der kan vi skrive, at iltforsyningen var mindre end energiforbruget, ikke også? Og så derfor så blev vi nødt til at trække på de her lagre herover, som ikke krævede ilt. Hvad ellers? Jo, så kan man måske sige, skal vi tage den med iltgæld nu? Så nu kommer vi så over her, og vi har krydset mållinjen, og vi står der, og pulsen falder, og vejrtrækningen falder, men der går nogle minutter. Og hvad er det så, at den høje puls og den høje vejrtrækning, den rent faktisk så bliver brugt til? Jo, altså man kan jo se sådan på det, at mange af de her lager her, ATP-lageret, det blev tømt. Jamen, så hvis vi skal opbygge ATP-lageret igen, så bliver vi nødt til lige at have lidt mere ilt ind, sådan at vi kan opbygge mit ATP-lager. Ilten fra myoglobinen, jamen den blev også brugt, så vi skal ligesom have fyldt myoglobinlageret op med ilt igen, og det gør vi jo ved, at pulsen den stadig er høj, så vi kan få lidt ekstra ilt derned og fylde mit iltlager op igen, ikke også? På samme måde, så kan man sige, at vi kan også fylde vores kreatinfosfatlager op igen. Vi har kørt den her proces baglands, så skal vi bare have noget ATP og noget kreatin, og den der ATP, jamen den kan vi jo få ned fra min respiration. Og respirationen, den virker jo ved, at vi får masser af ilt ned til mit mitokondrie. Så når jeg får masser af ilt ned til mit mitokondrie, så kan jeg lave ATP,
og så kan jeg køre mit kreatinfosfat baglands, og så kan jeg lave kreatinen om til kreatinfosfat. Men det kræver jo, at der er ilt til respirationen. Okay. Og det sidste, man kan sige, det er, at jamen, det laktat, jeg fik lavet her, ikke også, det kan jeg sende over til leveren, det laktat her, røde blodbanen, så kommer det over i leveren, og over i leveren kan jeg så lave det tilbage til glykogen. Jeg kan også lave det til nogle andre ting, faktisk. Men det koster også ATP, så for at fjerne laktaten, der skal jeg også have noget ATP, som jeg vil få for respirationen igen, der jo krævede ilt, som jeg forklarede før. Yes, så det var iltgældperioden. Så det er altså en periode, hvor det er, at din iltforsyning faktisk er højere end dit energiforbrug, for du bevæger dig ikke, så du har stort set ikke noget energiforbrug, men den ekstra ilt, som du så får trukket ind ved hjælp af den høje vejrtrækning og den høje puls, den går så til ligesom at opbygge de lager, som du fik nedbrudt herover, ikke også, eller fik tømt herover. Ja, okay. Det sidste, jeg tror, jeg bare lige vil fokusere på her, det er, at når nu vi ser på, hvor meget energi vi kan få ud af de forskellige lager her, så har jeg faktisk skrevet her, det er med meget småt, jeg håber, I kan læse det. Det allerførste her, ATP og ilten fra myoglobinen her, der kan vi faktisk levere, det kan vi faktisk levere sindssygt meget energi. 8 gange VO2 max, det vil altså sige 8 gange den højeste hastighed, som du kan levere ilten med herhenne, når det er, du er i steady state. Så der kan du virkelig få leveret noget energi, og det er jo også der, hvor du laver dine meget eksplosive bevægelser, f.eks. hvis du kaster noget, eller du hopper lige pludselig eller et eller andet. Så derfor så kan du levere enormt meget lynhurtig energi herhenne. 8 gange VO2 max. Kreatinfosfat, 6 gange VO2 max. Og når der er, du laver mælkesyre, så kan du lave 2 gange VO2 max. Så det vil sige, at med de her lager her, der kan du altså arbejde, lige pludselig kan du arbejde meget hurtigere, end du egentlig kan, kun på baggrund af din puls. Og det er også derfor, man kan sætte en slutspurt ind, for eksempel, hvor det er, at man lige pludselig bruger meget mere, end ens hjerte egentlig kan levere af ilt ud til musklerne, så vil man trække på de der anaerobe lager derovre, ikke? Godt. Det sidste, jeg måske manglede at sige, det var, at vi kan dele det her op i en alaktasid energiomsætning. Det er et fedt fagord at bruge for jer. Alaktasid, det betyder bare, at der bliver ikke lavet laktat, og så det er der, hvor vi bruger ATP-lageret og myoglobin og kreatinfosfat. Det er altså anti-laktasid, altså det kalder vi alaktasid energiomsætning. Og så har vi den laktasid, og det er der, hvor vi får lavet laktat. Og så har vi til sidst respirationen. Så sådan kan vi navngive de der forskellige energiomsætninger der. Okay. Det var det. Jeg håber, I blev klogere. Tak fordi I så med.